crap! Den tog satan ikke meldes hårdt, den der. Det er jo en spændende plads, den her. Den er rigtig spændende, ja. Lige om lidt, så hedder der, så er der blinkskift. De er egentlig på vej imod åen og har lavet helt andet i hovedet end at spise. De fisk, de kan være meget, meget svære at have med at gøre. Den lugter lidt af fjord derinde, og her mere traditionel kyst. Det er fedt, det her.